Vi skal tilbage i tiden nu. Vi skal langt tilbage i tiden. Vi skal tilbage i starten af nullerne. Og i den her historie, der har vi faktisk også en guest appearance af Johnson! Ja. Som sagt, vi skal tilbage i starten af nullerne. Det her, det er tilbage dengang, hvor der ikke var nogen af jer, der vidste, hvem fanden hverken Nieren eller Johnson var. Det er nok omkring år 2000. Ja, det kommer selvfølgelig an for, hvad der er. Men det er omkring år 2000. Og jeg er lige flyttet til København og boede der i et halvt års tid. Og Mark, han er lige flyttet til København og boede der i en måned eller sådan noget. Og Mark, han har et eller andet hookup i København, som jeg ved ikke, hvad det går ud på. Jeg kan ikke huske, hvordan det hænger sammen, men han har sådan en forbindelse, så han kan låne nogle virkelig fucking vilde slæder. Altså sådan fucking, altså virkelig fucking svedig rap-musikvideo, fucking gangster rides der, altså. Og så havde vi sådan en lille hyggelig ting med, at Mark han lånte sådan en bil, og så kom han forbi og hentede mig. Og så lå vi og kørte rundt i de her dyre biler og røg joints og hørte gangster rap. Det kunne vi godt lide. Og det her, det var en af de aftener. Mark han kommer forbi en eller anden kæmpe fucking svedig øs cabriolet lord et eller andet. Og siger, hey, skal vi ikke tage ud på staden og købe nogle pinde og så tage ud og cruise? Og jeg siger, ja, jeg tog med. Ja, fandme. Jeg siger, jo, hvor fanden skal vi det? Og vi sætter os ind i bilen, og så kører vi ud på Christiania. Og så køber vi nogle joints. Og så begynder vi ellers at cruise gennem København, mens vi ryger joints. Og vi kører over Knippelsbro. Man kommer ned ad Knippelsbro, sådan kommer man ned mod Christiansborg. Toner Christiansborg op foran os. Mark han kigger på Christiansborg, og så siger han, hvad er det for en bygning, det der, homie? Jeg skal ikke fucking grine. Jeg har lige fundet ud af det 2 uger i forvejen. Så jeg siger, fucking Christiansborg, homie. Og så siger Mark, så derinde de sidder, de dumme svin. Så det er rigtigt, Mark. Det der, inden de sidder. De dumme svin. Kommer vi ned. Så ved I godt, når man kører ned, så kører man forbi, så har man Christiansborg ind på venstre hånd her. Så drejer man rundt om hjørnet og kommer ned mod Stormgade og Nationalmuseet. Og så ind på venstre hånd, når man kører derinde mod venstre hånd, der er en udkørsel for Christiansborg Slotsplads. Og ud af den udkørsel, der kommer en fucking gangster ride. Der kommer en fucking skattebetalt gangster ride, kan jeg godt sige. Fucking ordentlig Audi Q rend mig i røven, mand, med tonede ruder og hele pisse, mand. Og der er Mark. Mark, han er sådan en meget, meget galant chauffør, hvad sådan noget der angår. Han er meget respektfuld. Hvis der kommer en i en svedig og øs end ham, så fucking klodser han bare bremsen. Damn, homie! Kom nu lige der, hva? Fucking sprød hjul der, player. Værsgo, værsgo, træk ud. Han gør plads for den der. Og den der fucking bil, den kører ud. Og der er tonede ruder. Der er tonede ruder i bilen. Men ham, der sidder inde på bagsædet, han har tændt loftlyset. Og det er om aftenen, så der er mørkt. Så fordi han har tændt loftlyset, så kan vi se ind igennem de tonede ruder. Og se, hvem der sidder derinde. Uso. Nej, det er ikke Uso. Gid det var, mand. Hold kæft, mand. Der kan jeg sige. Der vil jeg sige, hvis det var Uso, der sad derinde, så havde det her land været meget, meget bedre sted at leve, kan jeg godt sige. Hold kæft, så havde vi haft en fest, mand. Nej, hvem tror I sidder derinde? Ja, sgu da. Anders Fogh fucking Rasmussen. Jo! Og Mark han siger, hold kæft, mand, det er Anders Fogh! Det er dumme svin! Og jeg siger, ja, det er fucking Anders Fogh! Det er dumme svin! Og den kører ud, den der fucking, den kører ud. Vi siger, kæft, Anders Fogh, mand. Den kører ud og kører ned af. Og jeg siger, nu fucking tailgater du, Anders Fogh, du gør. Hvor tit har man chancen for at tailgate fucking Anders Fogh helt op i røven ham. Det her, det var, jeg er ret sikker på, det var efter 9-11, men det var før, de begyndte at bombe ting i Europa. Så det var sådan her, der var ikke så meget PT og alt muligt. Så vi kører helt op i røven der, kører efter Anders Fogh der. Kører, hold kæft, man, vi taler gerne Anders Fogh. Hold kæft, for det griner, man. Har du noget rød maling? Nej, fuck nu det. Vi kører nedad. Kommer vi nedad, og så kommer vi ned til Stormgade. Og nede ved Stormgade, der kommer man hen efter Stormgade. Så kommer man sådan et sted, hvor der kommer, så kommer der to vejbaner, fordi der kommer sådan en busbane. Så kommer der to vejbaner, så siger
vi skal have det her bekræftet. Vi skal, for at den her historie den bliver rigtig, rigtig god at fortælle, så skal vi op og se, om det er fucking Anders Fogh, der sidder i den bil. Vi skal være helt sikre. Kør op på siden, Mark! Så Mark, han kører, så kører han op på siden, hvor forrest Anders Fogh, der bare sidder derinde på bagsædet efter sådan en lang arbejdsdag. Så kommer Nierne Johnson op. Damn, det er Anders Fogh, now! What's up, homie? Hold kæft, mand. Og kører vi ned. Så, og det vildeste er, at vi sådan vinger og siger, okay, det er Anders Fogh, det er Anders Fogh. Prøv at ham der. Han er en fucking levebrødspolitiker. En fucking koldsort dreng og en kridhvid dreng med tatoveringer og fucking joints og has ud over det hele. Vi kører op på siden af ham. Råber, Anders Fogh, Anders Fogh. Anders, han gør sådan her. Du kan bare se det der. Du kan bare se det der på her. Hvis han har kørekort, så har han også stemmeret. Hej, venner. Hold nu kæft, mand. Så kommer vi op og holder for rødt. Vi holder sådan i svingbanen, Anders Fogh, han er der, og vi siger, hold kæft, det er Anders Fogh, hvad vi sidder der og kigger ind. Og så siger Mark noget, som kun Mark kan finde på at sige. Han siger, jeg tror, der er et ryge, homie. Sådan noget skal man ikke sige til mig. Fordi så siger jeg, det er der kraftet med kun en måde at finde ud af, I på. Anders Fogh, han kigger op. Hvad så, homie? Jeg hænger ind over Mark nærmest ud af vinduet. Hvad så, homie? Skal vi choke upon it? Er det nu? Er det nu, vi bare skal hænge ud af vinduet ned i Stormgade og fucking kaste op, så ryge det weed, Anders Fogh? Er det nu? Hvad tror jeg han sagde? Nej, han sagde sgu da nej, det er fucking Anders Fogh, mand. Skal da ikke lokke ham til at ryge en fed, mand. Altså, kæft, det havde været vildt, ikke? Det havde været sygt bare at slutte showet af med, hvordan jeg røg en fed på Anders Fogh, altså. Det ville jeg så, det har lyst til. Jeg har lyst til. Jeg har lyst til at lyve om det. Bare for at have en bedre slutning på showet, bare sådan, og så røg jeg en fucking pin med Anders Fogh mic drop. Altså, jeg var fucking syrebær. Men det, han sagde nej og kørte videre. Sov sikkert rigtig dårligt den nat. Men det var historien om, hvordan jeg næsten røg en fed med Anders Fogh. Okay, jamen altså udover Johnson og Uso, så har jeg også haft fornøjelsen af at lave musik sammen med en masse andre virkelig dygtige og talentfulde mennesker. Så nu vil vi spille her afslutningsvis sådan en lille, ja, en lille potpourri af sange, som jeg har lavet med andre. Så lad os fucking gøre det. Double A, vi snakker lædervest og nitterbælte. Der hvor pushen napper mere end de sælger. Der hvor alle klamer OB og holder på. Mister Murray damen for en plov på gøjlerbånd. Der hvor alle rykker sprudt uden skærfjæs. Hvor du lærer at tune knaller før du lærer at læse. Der hvor alle bruger whisky mad. Tak Gud for der er priskrig gad. Der hvor der aldrig er brændt på toiletterne. Og der hvor der aldrig er brændt før vi tænder det. Der hvor alle sprit i halsen og vand i hår. Hvor du altid kan overnat på banegården. Der hvor alle værtshus har en bordplan. Hvor vi lever livet som du tjekkede det i Portland. Der hvor dem der har nosserne styrer byen. Den eneste provins der ikke er blevet at blive fornyet. Hvor du er fra? Jeg er fra Aalborg. Hvor du fra? Fucking Aalborg. Jeg sagde, hvor du fra? Jeg er fra Aalborg. Hvor du fra? Fucking Aalborg. Jeg kan altid pille jer hos
uden at røre en muskel. Det her, det er ikke en fucking advarsel, det er en trussel. Cut og double up, hvad er det? Hæffers ved at bakke op, eller ser resten af FIP. Så en strøm derude, hvor du ikke kan bunde. Jeg kunne få dig rykket rundt for en fiffer og en blond. Kør de freestyle shit, se du bedre. Må glem nu ikke et sekund, hvem det var, der smadrede dig. Stikker dreng, så dit show på forbrænding. En sort al min fans troede dig, det straffede. Ved det ikke kun sker, når I bliver set i London. Dig og de andre to drenge dør. Men I stadig ikke de eneste på min hadlist. KDL, du kan stadig få nogle flade bits. Regn med den, I ser mig igen. Mr. Jim Beam, hold i min Heineken. Jeg har det viske i mig. Jeg får en tredje dag en kom på snitter. Giver ikke en fuck om du kan lide mig. Du er sjov, men du er butt og glitter. Du er et stikker svin. Du redder sengen, som du lægger i. Du vil altid være helt til grin. Futtet af i lagene benzin. Dit stikker svin. Du redder sengen, som du lægger i. Du vil altid være helt til grin. Futtet af i lagene benzin. Som det er. Har set så meget lort, ja. Min sjæl, den deles her. Men now det stopper, ved jeg hvor jeg jeg tager det som det er. Har set så meget lodger. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, jeg hvor jeg er. 2, 3, 4. Jeg tager det som det er. Har set så meget lort, jo. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg hvor jeg er. Mine damer og herrer, tusind tak fordi I kom og så mit fucking show i aften, mand. Det betyder virkelig meget for mig. Pas rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Kom pisse godt hjem, og Gud velsign jer alle sammen. Kom så! Jeg tager det som det er. Har set så meget lort, jo. Hvis sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg hvor jeg er. En gang til! Jeg tager det som det er. Har set så meget lort, jo. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg hvor jeg er. Tak for i aften.